podcasten 0,02 eller 002 eller anden episode lige præcis. Der er sket lidt siden sidst. Ja, det er der. Ja, det synes jeg. Altså, for det første har der været et EM, der er blevet afgjort. Ja, du har fået lidt farve. Jeg har fået lidt farve. Det var der sker. Også fået nyt cut af det hele. Ja. Og udover det, så er vi kommet ud med første episode. Ja. Folk forstår, at vi laver det her lidt for bunden, og at det er lidt et hjemmeprojekt nogle gange. Ja, sådan er det. Men at det også nok skal blive rigtig godt, når vi først kommer ordentligt i gang. Hvordan har det været, synes du, siden første episode har været ude? Jeg synes faktisk, det har været fedt. Det var fedt? Ja. Det har været godt at tage det der skridt lige lige første præcis. Ja, jeg føler, jeg har fået lidt en agerighed. Altså, jeg føler, nu har jeg forstået det der med, at nu er vi i gang. Altså, jamen, det er vi bare. Og jeg synes det der med, at man nu ved, at... Fordi jeg ser jo fodbold lige meget hvad, men nu ved jeg, at jeg faktisk skal bruge det til noget hver gang. Og udover det, så synes jeg faktisk, at feedbacken har været ret god. Synes jeg også. Selvom, altså nu har jeg jo set vores episode sjovt nok, men altså, jeg kan godt selv se selvfølgelig, altså det kunne godt være et bedre setup, og det kan det også godt i dag, men sådan er livet nogle gange. Vi lever, vi lærer, og det bliver bedre med tiden. Lige præcis. Det er jo også, altså umiddelbart er det jo lidt bedre nu, end det var sidst. Det må vi se, hvad folk synes. Ja, det kan vi ikke vurdere. Nej, det er selvfølgelig rigtigt, men min vurdering, det er, at det er lidt bedre, og så næste gang bliver det måske lidt bedre. Næste gang bliver det håber vi forbereder os lidt. Men der har været fodboldsnak, vi har snakket om fodbold, ja. Og det synes jeg har været god fodboldsnak, vi har haft fat i. Ja, men ja. Det skal vi også have fat i i dag. Det skal vi. Vi skal snakke noget bald. Skal vi starte med vores fodboldsnak fra sidste gang? Det er en god idé. Vores forudsigelser. Vi skal kigge lidt på dem. Ja. Fordi hvad sagde vi egentlig sidst? Jamen altså, jeg ved i hvert fald, jeg havde en ting, som jeg var faktisk ret overbevist om. Det var det der turneringstræ i Copa America. Ja. Og Argentina, der havde en utrolig nem vej til finalen. Ja. Og hvad jeg tænkte ville være en ret nem vej til finalen for Uruguay. Det ender jo sammen med, at de spiller 45 minutter i overtal Uruguay mod Colombia, og stadig ikke vinder kampen. Og der kommer kæmpe kaos, og alle har set videoerne, og ditten og datten. Og det var en forudsigelse for mig, som den lykkedes ikke, men jeg kigger også efter guldet ved at tage meget tydeligt i turneringstræet, og mene, at de to kom i finalen. Det var jo, som du selv siger, det var så Colombia, der kom i finalen. Det var Colombia, der kom i finalen. Men det var jo ikke et dumt take. Det synes jeg. Det var jo meget sandsynligt. Og på papiret, som du selv siger, de spillede jo overtid i lang tid. De burde måske have kommet i finalen nu. Det gjorde de ikke. Det kan man jo ikke sige i fodbold. Der er ikke noget burde. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er selvfølgelig rigtigt nok, men altså chancerne var i hvert fald for at de kunne godt have gjort der en tjeneste. De kunne de sagtens, ja. Det kunne have været fedt, hvis man lige kunne have startet med en rigtig forudsigelse, men det var det sgu ikke. Nej, og det gjorde du heller ikke. Det gjorde jeg jo heller ikke, fordi at Tyrkiet havde givet mig lidt for meget blod på tanden. Ja, meget blod på tanden. Jeg burde have vidst lidt bedre, men jeg sagde jo, at de ville ryge videre mod Holland, efter jeg havde sagt, at de ville ryge videre mod Østrig. Og de kom jo også foran. Det gjorde de. De kom foran, og da de kom foran, så tænker jeg, ja, den er i hus. Ja. Men så var der jo bare 2 mål for Holland i ordinær spilletid faktisk. Ja. Der ødelagde det hele. Fuldstændig. Og sådan er det, men det er fodbold. Det er fodbold. Bolden er rund, målet er firkantet. Og forudsigelserne, de ramte sgu ikke den her gang. Nej, men sådan er det. Ja. Ved du hvad, så prøver vi igen. Vi prøver igen. Og vil du starte med at prøve igen? Jeg vil gerne starte med at prøve igen. Okay. Fordi jeg har, man kan sige, vi er lidt fattige på muligheder lige nu, i og med, at der ikke rigtig er noget fodbold som sådan. Der er jo lidt Superliga, og der er noget OL, der også er i gang. Det er jo min yndlingsliga. Ja, det er det. Min yndlingsliga er i gang. Og jeg mener jo, at altså, jeg nyder det fuldt ud, for jeg har fuld fokus på Superligaen lige nu. Og jeg får lov til at se alle kampene. Der er ikke noget prem, der forstyrrer mig. Og det synes jeg også er skønt. Jeg vil jo ønske, at nogle gange, at det kun var Superligaen. Det forstår jeg et eller andet sted godt. Det gør jeg. Jeg vil sige, jeg har ikke altid forstået, at man godt kan lide Superligaen, men det kan jeg sgu godt nu. Det er højt niveau. Det har jeg også set lidt Superliga sidste weekend. Det ved jeg. Vi skal jo kigge på nogle forudsigelser. Og der har jeg faktisk ikke valgt at være i Superligaen. Nej, slet ikke. Der har jeg ikke. Begge mine er i Superligaen. Fordi jeg har en enkelt. Og den er jo sjovt nok i OL. Jeg skal lige huske at nævne, at Marokko vandt jo selvfølgelig første kamp i OL. Så du øvrigt den kamp? Men det skal vi... Nej, men jeg har til gengæld set efterdønningerne af resultatet, og hvad der foregik, og fans på banen, og VAR-kendelser efter semi-slutfløjt. Nej, VAR-kendelser 2 timer efter. Ja, præcis. Det var altså stadion blev tomt, fansene blev nødt til at forlade banen, og så blev kampen spillet igen. Ja. Den blev optaget i 3 minutter, og VAR blev annulleret et mål, som blev scoret 2 timer forinden. Ja. Det var helt sygt, men Marokko vandt. Det gjorde jo. Marokko vandt, og Rahimi scorede 2 mål. Rahimi som i øvrigt er one to watch. Men hvor spiller han? Han spiller i Al Ain. Okay. I Al Ain? Ja, Dubai eller Kuwait tror jeg. Men det hold der vandt, det
Det asiatiske Champions League. Okay. Og det hold, jeg ved ikke om du så Al-Hilal, som Neymar spiller fra, de havde jo den længste winning streak. Eller den længste ubesejrede streak. Og Koulibaly også, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Det var dem, der sluttede det. Og der er sgu da også jeres landsholdskeeper, Bruno. Ja, Bruno, præcis. Det var Alain, der sluttede det. Der er ikke nogen, der skal sige, at vi ikke har Saudi-boldenholdelse. Nej, der har vi. Men kan du huske, han er en Crespo som træner? Det har og der er Rahimi, der scorer et hat-tricksmål. Okay. Men min forudsigelse omhandler faktisk Argentina igen, fordi de skal spille mod Irak. Okay. Og Irak, som jeg kan huske, jeg så lidt i Asian Cup, da de spillede, da der var Asian Cup sidste år. Ja. Der spillede de, og Irak, de har jo valgt at tage en angriber med, der hedder Ayman Hussein, som jeg også så. Og jeg har faktisk valgt at sige, at Irak, jeg tror, de vinder mod Argentina. Og Ayman til at score. Okay. Fordi ham er Ayman. Han startede med at spille 4 sæsoner i Irak. Okay. Irakisk fodbold, og så spillede han nogle sæsoner. Blandt andet i Marokko spillede han i en sæson, og så har han været lidt i Katar. Hvor har han været i morgen? Han har været i Raja Casablanca faktisk. Casa. Men alle de sæsoner, han har spillet i Irak, inklusiv den her, der har han scoret flere mål, end han har spillet kampe. Det er meget imponerende at gøre i 5 år i træk. Nu den irakiske liga. Nu ved jeg det godt. Jeg ved godt, det er den irakiske liga. Jeg kan ikke engang nævne et hold i den irakiske liga. Det er klart, men det er jo der, han kommer fra. Han er jo født og opvokset der. Det er ikke fordi, han er kommet fra udlandet og rykket til den irakiske liga. Det forstår jeg. Så til hans standard er det jo meget godt. Altså, men selvfølgelig, det er klart, det er jo den irakiske liga. Det er jo ikke fordi, det er top. Men vil man ikke argumentere for, at hvis den irakiske liga havde været af et eller andet niveau, så havde den allerede været langt væk derfra? Jo, 100%. Og han har jo ikke, hans statistik har jo ikke fulgt med ham, når han er taget til udlandet. Nej. Det har den ikke. Men jeg har sagt, at jeg tror, at Argentina, de taber, fordi første kamp mod Marokko, der synes jeg fandme, de spillede sløjt. De har taget Otamendi med. Ja, det så jeg som en af de spillere, de må have med, som er over 23, eller over 21, som reglen nu er, ikke? Det er jo helt voldsomt. Ham og Julian Alvarez og sådan noget. Jeg synes, de spillede forfærdeligt. Min favorit, det er Frankrig, der har taget Lacazette med på 33. Det kan jeg altså godt lide. Ja, det forstår jeg, men han er Lacazette der. Jeg kan så godt lide ham. Ja, altså han er jo den spiller, i den kamp de spiller, der er han den spiller, der rører bolden færrest gange, og han laver alligevel assist, og vist også dåse faktisk. Ikke helt sikker på, at man scorer, men jeg ved, han laver assist. Det er lidt ligesom Haaland, ja. Så er der bare lige prikker den ender der. Men det er min forudsigelse. Ja. Irak til Argentina. Okay. I 8. Og en eller anden random irakisk bomber til at score. Ayman Hussein til at score. Modtaget, jeg kan ikke huske det. Ja, tak. Modtaget. Hvad har du at forudsigelse til os? Jamen, jeg har en, vi to snakker om, og en mand, som jeg backer utrolig meget. Jeg kommer til fortsat at back ham. Jeg ved godt, hvem han er. Ja, det er det. Han skruer mod Lyngby. Ja. Så laver han et offside-mål, som efterfølgende, der kommer der lidt ud omkring, er den egentlig offside, eller er den ikke? Det kan jeg ikke gøre red for lige nu, fordi jeg er lidt biased også. Okay. Men Uri Oscarsen. Ja. Ny kontrakt, 2028. Kæmpe løn. Ja. Han bliver topscorer i Superligaen. Ja. Okay, det er sådan en forudsigelse. Jamen, det er en lang forudsigelse. Ja. Men I kan bare allerede se med på søndag mod AGF, når han scorer et mål mere. Okay. Og så er han allerede på 2. Okay. Jeg er ret overbevist om, at der kommer til at være et felt. Jeg tror, du ved, Adam Buxa. Jeg tænker Ori. Jeg tænker, der kunne måske godt være en Nordsjælland-dreng eller 2. Jeg tror, at Ori han ender på toppen med den topscorerliste. Okay. Ja. Spændende. Det var en af mine forudsigelser. Jeg har faktisk 2 med. Okay. Den anden er utrolig kedelig i den forstand af, at jeg synes jo, en ting vi to talte om, Superligaen første runde, vanvittigt. Ja. Altså drama, scoringer i overtiden, polemik om straffe, det var en fuldstændig vanvittig runde. Altså meget underholdende. Jeg tror, at næste runde bliver røvkedelig. Altså, det mener jeg. Altså, og jeg har kigget på det, jeg har sagt, at der kommer 3 uafgjorte kampe. Og jeg først og fremmest, vi har Sønderjyske Lyngby i aften. Det er fredag, vi optager i dag. Den tror jeg bliver kryds. Den kunne sagtens blive kryds, i hvert fald. Så har du en... Jeg tror, at Sønderjyske vinder. Okay. Men fortsæt. Randers Viborg. Ja. Kunne den blive kryds? Sagtens. Lige præcis. Sagtens. Og så går vi bare ned videre. OB Silkeborg. Den vinder Silkeborg. Det tror jeg måske også. FCK AGF. Det gør FCK. Jamen, de har altid svært mod AGF. AGF er lidt en... Altså, de kan fandme være svære at spille mod. Og Patrick Mortensen og ham der Nikolaj Poulsen, der bare er ostemadsminister, jeg ved ikke hvad. Altså. Og så, så har jeg Bif Vejle. Den har du ikke kryds. German Unuka er alt for god til den her liga. Og han er også alt for god til ikke at score i hvert fald en dåse mod Brøndby. Så jeg tror, der kommer tilbage til forudsigelsen. Jeg tror, der kommer 3 uafgjorte. Altså 3 vilkårlige? 3 vilkårlige. Okay. Uafgjorte. Okay.
Ja, den er kedelig. Jamen, den er kedelig. Ja, men det er fair nok, så nogle gange så skal man også... Ja, nu kom jeg med 2, så tænker jeg så... Det er fair. Det kan jo sagtens ske. Vi håber, det sker. Måske på din vej. Ja. Men fine forudsigelser. Så må vi se. Næste uge, så må vi recap og se, om vi havde ret, eller om vi har ramt fuldstændig ved siden af igen. Det må vi gøre. Det er fair. Okay. Skal vi gå videre til vores Man of the Week? Ja. Man of the Week. Hvad har det krævet at komme på din Man of the Week? Fordi i podcasten, der er tingene jo lidt til fortolkning. Og det er jo faktisk det, vi to elsker lidt ved det. Ja. Altså, nogle gange er en Man of the Week ikke altid en spiller, der har skruet mål. Nej. Er det for dig den her gang? Det er det faktisk. Okay. Det er det. Men du har ret. Man of the Week, det kan jo fortolkes. Ja. Det er jo noget, vi synes har været fedt i den her uge. Mm-hmm. Og jeg, i anledning af Superligaen er gået i gang, så vil jeg sgu gerne kaste lidt lys på det. Og tage en Man of the Week derfra. Jeg har også det kan godt være, vi har den samme. Det tror jeg ikke. Men det tror jeg faktisk heller ikke, når jeg tænker mig om. Men jeg har en Brøndby-mand. Det har jeg også. Week. Okay. Men jeg tror jeg stadig ikke, vi har den samme. Nej, det tror jeg heller ikke. Hvis du siger det der, så tror jeg heller ikke, vi har den samme. Det er jo ikke nogen overraskelse, at Brøndby og Viborg, det var en vanvittig kamp. Fuldstændig. Det var det. Og der er jo en ghanesisk spiller. Så vi har ikke den samme. Emmanuel Eboa. Ja. Yeboah, ja. Som kommer ind i 83. minut. Det skal lige siges, han har ikke spillet for Brøndby. Han har spillet en enkelt kamp. Ja, måske. Han har spillet 5 minutter. Ja, okay. 5 minutter spillede han mod Midtjylland i sidste sæson. Okay. Men han kommer ind i 83. hvor Brøndby er bagud. Ja, 2-1. det gør han. Scorer 10 minutter efter i 93. Viborg går så op og scorer endnu en gang, og de kommer foran 3-2. Ja. Og så dukker han op i 98 igen og scorer til 3-3. 2 mål i hans anden kamp, hvor den første kun har været 5 minutter. Jeg synes godt, man kan kalde det en lidt anden debut. Det er det, det er en halv debut. Ja, det er en halv officiel. Det er det. Ja. Men det er min mand, det synes jeg er en god introduktion. Det synes jeg er en god måde at introducere sig selv på. Og i øvrigt, så er der også det her Brøndby-hold, lige en der er værd at nævne, synes jeg, men det er udelukkende på præstation. Det er Noah Nate fra Brøndby. Okay. Jeg sad og så den kamp, og Noah Nate, kæft, jeg synes han er god. Okay, det er sjovt, fordi der har jeg sad også og så den kamp. Yeah. Og jeg synes jo netop Noah Nate. Ja, selvfølgelig. Okay. Det ser altid på. Det gør jeg. Men jeg synes, at Noah Nate, nogle gange kan man altså godt se, at han ikke får skillet sig af. Han får ikke skillet sig af med bolden i tide. Han har nogle gange, hvor han sovser lidt i det. Så får han taget 3-4 træk op af banen, og han får ikke skillet sig af med den. Ja, og det er rigtigt, det du siger. Men når jeg siger, at jeg synes, han er god, det er taget i kontekst. Ja, han er en ung knæk, det er hans første kampe for Brøndby. Men altså, han spiller jo. Jeg ved ikke, om han bliver skiftet ud. Det tror jeg ikke, han gør. Hvis han gør, så er det meget, meget, meget sent i kampen. Men jeg synes fandme, han gør det godt inde på midtbanen. Og de skifter Vas ud for Radozovic. Ja. Nej, jeg bliver ikke skiftet. Jeg er ret sikker han på, spiller hele kampen, tror jeg. Ja, fordi han får også en stor chance helt til sidst. Jeg tror også, han spiller hele kampen. Der kommer en fra ryggen og tager bolden frem. Men jeg synes fandme, det er en god introduktion af ham. Og jeg synes fandme, han gjorde det godt. Det skal han have sin blomster for. Mm. Det er min Man of the Week. Jeg bor med en honorable mention i form af Noah Nate. Det er sjovt, at vi har et hold. For jeg har også en Brønder. Og det er sjovt, at vi har et hold, som ikke har vundet en kamp. Ja. Men vi alligevel har en Man of the Week, begge to. Det er Man of the Week i en nødskab. Yes. Ja, lige præcis. Og nogle gange er det ikke altid det handler om. Vi har begge to en målscorer. Og så der kan folk jo så tænke sig til, hvem jeg har. Kan jeg det? Kan du huske det? Hvem scorede? Nu skal du ikke læse. nej. Hvem scorede? Det var Jeboah. Han er fra 2005. Det var... Han spiller venstre vingbak. Det var Bischoff. Clement Bischoff. Det var Bischoff. Det er min Man of the Week. Okay. Ja, og det er meget, meget vildt for mig. Okay. Jeg synes simpelthen, når man kommer ind, og nu har jeg været inde lige og kigge lidt, han har fået meget, meget få minutter. Altså vi tæller, måske har han spillet sammenlagt 10-15 minutter for Brøndby. Mm. Starter inde. Venstre vingbak. Man laver ikke noget defensivt hele kampen. Altså, han spiller venstre kant, og han gør det fantastisk. Han er pågående, han er udfordrende, han er hurtig, og han er ikke nervøs. Altså, det er som om, det rører ham ikke at spille Superliga. Og det synes jeg var forfriskende at se. Altså, han har 4-5 skud på mål, eller 3-4 skud på mål. Og så krøller han jo så en ind, som i øvrigt er rigtig, rigtig flot sparket ind. Ja. Stolpen, ikke? Jo. Ja. Jo, Stolpen, han trækker ind på venstre side. Han trækker ind på venstre side. Jeg ved ikke, om den lige rammer stolpen. Det gør det, okay. Tager stolpen. Ja. Men i hvert fald, så synes jeg virkelig, han var god. Så har jeg en lille side note. Ja. Og jeg er jo glad for en lille side note. Han er jo Mikkel Bischoffs nevø, som har spillet i Brøndby og i City. Ja. Og kommentator til daglig. Efter kampen, der går han ud og giver ham den største stikpille nogensinde.
Fordi der er en interviewer, der spørger ham noget ala, men er det fedt for dig at spille der, hvor din onkel har spillet? Går du i hans fodspor? Ja. Så siger han, ja, altså, han har jo lavet glas, og jeg håber ikke, jeg får lige så mange skader som ham. Men jeg vil gerne spille mange kampe på Brøndby. Det synes jeg skulle være et meget fedt svar. Det er det også. Altså, det synes jeg også. Det med, at man går ud og laver banter med sin egen onkel, det kan jeg godt lide. Det forstår jeg sgu godt. Jeg kan også det er måske lidt irrelevant, men jeg kan godt lide jeg synes Mikkel Bischoff er meget, han er en god kommentator at høre på. Jeg kan virkelig godt lide ham. Ja, og der er mange kommentatorer, jeg ikke kan lide. Jeg kan virkelig godt lide Mikkel Bischoff. Ikke jeg ikke kan lide, men der måske bare, det er klart, at kommentatorer, de appellerer også til specifikke folk. Mikkel Bischoff, han appellerer sgu meget til mig. Også mig. Jeg synes, han er meget satisfying at høre på. Jeg synes, han er en fed stemme. Ja. Altså, ja. Man of the Week, altså, jeg ligger jo top 1% på holdet i Danmark. Måske er du Man of the Week. Det kan godt være. Ja. Jeg nåede det jo først for sent, så jeg er først nede for runde 2. Ja, det er en undskyldning, det der. Ja. Det er en undskyldning. Jeg har lavet et rigtig flot start, det vil jeg bare gerne sige. Nummer 72 i Danmark, top 1%. Det synes jeg skulle have godkendt. Måske er du også en lille Man of the Week. I hvert fald en holdet manager of the week. Du har også en honorable mention i den her. Det er godt. Forfærdelighedssnitness. Ja. Så skal vi kigge lidt på, hvad der har været af rav i den seneste uge. Ja. Det er jo op til fortolkning igen, lidt ligesom Man of the Week. Det. Men lad mig høre, hvad du har til os af forfærdelighedssnit. Og jeg har faktisk meget. Okay. Jeg har rigtig meget forfærdelighedssnit. Jeg glæder mig. Jeg er meget ked af det. Okay. Ja. Jeg har set 3 fodboldkampe den her uge uden replays. Hvor den ene var på stadion. Og det vil jeg bare gerne sige, Lyngby Stadion, hvis der er nogle teknikere derude fra Lyngby, få det fikset. Hvorfor? Jeg står og ser FCK mod Lyngby uden replays. Der er ikke nogen, altså der står endda, på grund af tekniske problemer kan vi ikke vise replays på stadion. Okay, det er sådan noget. Så vi så en hel kamp, og du ved, på Lyngby Stadion, altså, det er især der, hvor jeg står, når jeg står og ser fodbold. Jeg vil gerne se et replay, altså, det kunne jeg ikke. Det synes jeg fandme er sløjt. Ja, og det her, det er starten på en avalanche af kampe uden replays. Det næste, det er Midtjylland. De spiller mod Santa Coloma Andorra hold. Ja. Jeg betaler 10 euro for at se kampen, fordi at, jeg synes Midtjylland er spændende. Ja. Jeg kan godt lide at se fodbold. Ja, så jeg betaler 10 euro for at se kampen. Igen, uden replays. Nå, videre til næste. Men Midtjylland-kampen, var der en af de der kampe, hvor der kun var én vinkel hele kampen? Ja, en vinkel hele kampen, den ender 3-0, der er ikke nogen replays. Ja, okay. Altså, Arda Simsier sparker den ind, altså sindssygt mål, man kan ikke se den igen. Jeg er endda gået efter Google, det er helt træningskamp-vibes. Yes, fuldstændig ja. I en kvalifikationskamp. Lige præcis, og så har vi så, det du lige sagde, træningskamps-vibes i en kvalifikationskamp. FCK Magpies, samme historie. Ja. En vinkel, ingen replays. Ja. Jeg er sur over det. Jeg er virkelig sur over det. Jeg synes, det er nederen at se fodbold uden replays. Det forstår jeg godt. Ja. Det forstår jeg godt. Specielt, en ting er, når du ser det på tv. Ja, for der er det ens eget ansvar at følge med. Ja, præcis. Ja. Men en anden ting er, specielt når jeg ved dig, når du er på stadion, så ser du 80% ikke fodbold. Så du har brug for de der replays. Det har jeg. For lige, så når du kommer der bliver råbt meget. Ja, lige præcis. Så det forstår jeg godt. Ja. Det er lidt nitten. Det er lidt nitten. Men sådan er det. Jeg så faktisk en del fodbold den her gang. Gjorde det? Ja, det gjorde jeg faktisk. Det ligner det ikke. Nej, der blev... Måske er det fordi det var away. Ja, det er away plejer at være vildere. Ja, det er lige meget. Det er en anden snak. Må jeg fortsætte? Ja, værsgo. Okay. Jeg har Bordeaux. Ja. Jeg synes, det er en forfærdelig historie. Ja. En klub, der altid har været professionel, bliver tvangsnedrykket på grund af økonomiske problemer. Ja. Og så vil jeg gerne lige shout-out Keeper-Kalle, vores gamle FC-keeper, som fandt sit lykkested i Bordeaux, og nu skal ud og finde en ny klub. Desværre. Jeg synes, det er synd. Jeg synes, man skal nogle gange tænke over, når sådan noget sker. Vi har jo en fremtrøje med i øvrigt, som også har været tvangsnedrykket. Når sådan noget sker, så ændrer det jo folks liv. Altså, der er jo folk, der mister deres job, og det er jo også fodboldspillere, der måske er meget tilfredse med, hvor de er henne, der lige pludselig skal finde nye steder. Ja, det forstår jeg så godt. Og det er også Bordeaux. Jeg kan så godt lide Bordeaux. Det er en fed klub. Ja, det er også det. Det er en fed klub. Jeg har en Bordeaux, tror jeg har fået dig. Ja, det var med Ben Arfa på. ryggen. Den skulle vi have været med, men det har vi ikke i dag. Nej, men det er, hvad det er. Det synes jeg er et godt bud, og det er rigtigt nok. Fordi nogle gange, jeg sagde det også i sidste episode, men nogle gange så går fodbold over og bliver lidt mere end bare fodbold.
Og det er en af tilfældene. I øvrigt Bordeaux, som også har altså flotte spillere, der kommer fra deres akademi. Ja. Jules Koundé er fra Bordeaux. Hvad hedder han? Tchouaméni er fra Bordeaux. Så det er jo ikke fordi, at det er hvilken som helst klub. Nej. Det er ærgerligt, det er meget ærgerligt, og jeg har også altid anset Bordeaux, altså siden jeg har været lille, nu er den ikke de seneste år, men siden jeg har været lille, har Bordeaux spillet den toprækken af ligaen fra Frankrig. Ja. Det er sgu ærgerligt, det er det, men vi må... Nu er det tredje bedste række. Ja. Men er det, de har jeg har læst, at de har opgivet deres status som professionel klub. Ja, det er det. Så det kan jo nærmest kun gå en vej herfra. Desværre. Men vi håber alligevel... Men de er blevet tvangsnedrykket. Altså, fodboldforbundet har sagt... til den tredje bedste? Ja. Der er ikke noget at gøre. Det er ærgerligt. Vi må håbe at krydse fingre for, at de kommer op igen. Fordi at det... En ting er, at du ryger ned, men så lad os håbe, at de kan kæmpe sig op igen. Men det er svært, når man ikke er professionel. Altså, det var det samme, der sker. Ja, men det sker i nogle klubber, og det er fandme svært at komme op fra igen. Det er svært. Det er meget, meget, meget svært. Men man skal, hvis vi ikke har tiltro i fodbold, så har vi ikke særlig meget. Det bliver vi nødt til at have. Vi er nødt til at stole på det. Og så håbe på, at vi kan få en fed historie om måske 10 år, når de kommer op igen. Det håber vi. Ja. Det var mit. Det var dit forfærdelighedsnit. Ja. Godt. Okay. Jeg har også taget lidt forfærdelighedsnit med. Kom. Og der skal vi faktisk til Afrika. Okay. Det skal vi. Det skal vi jo til Nordafrika? Nej, det skal vi ikke. Nå. Vi skal til Nigeria. Vi skal til Nigeria. Fordi i Nigeria, angiveligt, der sidder der en mand, der hedder, jeg kan lige vende det her, han hedder Emmanuel Nwude. Nwude. Okay. Og ham Emmanuel, han har førhen i tiden, okay, bare lige for at give jer en lille intro til hvilken type mand han er. Han har solgt en lufthavn, der ikke eksisterer, til et brasiliansk firma. Angiveligt. Jeg ved det selvfølgelig, jeg kender ham ikke, så jeg kan ikke ringe til ham og spørge ham. Men angiveligt. Og Emmanuel Nwude, han har lidt lange fingre, så han har også fingrene med i en fodboldklub. Okay. Og styrer lidt, hvad der sker i den. Og den her fodboldklub, de har lånt en spiller. Du har været langt ude i forfærdelighedsnyt. Ja. De har lånt en spiller. Og den her spiller har de så solgt, uden at de har ejet ham. Altså jeg ved ikke om jeg skal græde eller grine, men det er det vanvittigste, jeg nogensinde har hørt. Hvordan kan du låne en spiller, og så sælge ham? Han er ikke din jo. Men kan du huske da du fortalte mig det her? Ja. Kan du huske, hvad jeg sagde? Ja, det kan jeg godt. Hvad har spilleren sagt? Ja, men du sagde også noget andet. Du sagde, det ville være mit første move, hvis det er rigtigt. Ja. Hvis jeg blev sportsdirektør, så er det første, jeg havde gjort. Jeg har bare lånt en masse spillere og bare solgt dem. Det ville være det er jo genialt nok på en eller anden måde. Altså, det er rigtigt. Og jeg satte også spørgsmål ved, hvad har spilleren gjort? Men da jeg fandt ud af, at han har solgt en lufthavn til et brasiliansk firma, så tænkte jeg, at spilleren har nok ikke vidst alt det her. Nej, han har nok tænkt, han har været solgt, og så solgt igen. Han har fået træningsanlæg og skiftet adresse. Værsgo, du spiller her nu. Det er jo sådan noget der. Ja, okay. Ja. Men det er vanvittigt at låne en spiller for at sælge ham, synes jeg. Det bliver ikke mere forfærdelighedsnit end det. Men fedt på en eller anden måde. Fedt move, altså. Men det er min forfærdelighedsnit. Ja. Den type sportsdirektør vil jeg gerne være. Vil du det? Nej, det ved jeg ikke. Men det er det, jeg har fra den her uge. Forfærdelighedsnit. Okay, ja. Jamen, fodbold uden replays og spillere, der bliver solgt fuldstændig som luft, eller hvad fanden man skal sige. Spillere, der ikke er ejet, der bliver solgt. Ja. Dropship og spillere. Ja, dropship spillere, ja. Okay. Men det var, hvad vi havde af forfærdelighedsnit den her uge. Ja, det var så tænker jeg, at vi skal gå videre. Lad os gå videre. Godt. Catch me if you can, Nis. Ja. I dag er det mig, der står for Catch me if you can. Det er det. Det handler for dig om at være uforudsigelig. Det handler for mig om at forudsige, hvad du siger. Præcis. Og vi siger 3 rigtige gæt for mig. Det er en middag. Den aftale. 4 rigtige gæt, så bestemmer jeg selv, hvor vi skal spise. Ja. Okay? Ja. Godt. Så skal vi lige have fat i. Ja, men spørgsmålet er, om du vil skrive overhovedet, eller om du bare vil ved du hvad? Sige. Jeg siger bare. Det synes jeg også er før. Jeg siger bare. Også når man så din skrift sidste gang. Ja. Har min også skrevet, så jeg skal ikke sige så meget. Okay. Vi starter stille. Ja, det gør vi. Vi siger, nævn en dansker, der spiller i udlandet. Okay. Så en dansker, der på nuværende tidspunkt spiller i udlandet. Ja. Det kan være hvor som helst. Hvis du former på den her, ikke? Mm-hmm. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Og det kunne du bare godt. Ja. Jeg har den her. Godt. Så siger vi 3, 2, 1, Michael Uhre. Damsgaard. Okay. Min hadespiller, der nogensinde har spillet for det danske landshold, og han bliver bare ved. Dams? Jeg hader ham.
Hvorfor? Fordi han har scoret et mål mod England på Wembley. Hvad har han ellers bidraget med? Også i kampen for enden mod Rusland. Ja, og han har ikke scoret siden. Og han har ikke scoret siden? Nej, det er rigtigt. Godt, fint. Det var nummer 1. Der fik jeg det. Yes. Godt. Så vil jeg gerne have, at du nævner en transfer for dette vindue. Ja. Det er vigtigt, at det er en transfer, og det ikke er et leje. Altså, det er ikke en spiller, der er blevet lejet. Det er en spiller, der er blevet købt. Fabrizio, here we go, er selvfølgelig også fint. Okay. Men en spiller, der er blevet købt den her sæson. Okay. Det her transfervindue, ikke? Ja. Godt. Det er lidt ærgerligt her, fordi jeg kan ikke hans navn. Men vi kører den lige. Ej, så ved du det jo. Kom bare. Din 3, 2, 1. FCK sender bare. Ja, Munashe Gadananga. Den er der. Ja, der er skrevet fornavn helt lortet, du. Ja, hvorfor tror du, jeg har taget ham? Fordi at du elsker midterforsvar. Og ved du hvad jeg elsker mere end midterforsvar? Hvad? Midterforsvar med fedt hår og fed attitude. Har han da fed attitude? Han har i hvert fald fedt hår. Han har rigtig fed attitude. Jeg synes, han er for sej. Ja, der fik du mig. Det var godt gættet, men det er jo også lidt dit kendskab til mine præferencer. Ja, men det, ja, kom. Godt. Så vil jeg gerne have, at du nævner en træner, der har vundet Superligaen. Ja. Så en hvilken som helst træner, der igennem tiderne har vundet Superligaen. Du siger til, når du er klar. Så tæller vi ned. Jeg laver lige noget sjov her. Okay. Jeg er klar. 3, 2, 1. Jes Torup. Guld Glenn Riddersholm. Okay. Fra Midtjylland? Ja. Så, hvis jeg skal have med dig, så skal jeg gætte de to næste. Ja, det skal du. Der skal fart på. Ja, det er fint. Og du får ikke lov til at vælge Liban i hvert fald, fordi det er mig, der vælger, hvis du overhovedet kommer tæt på. Ja. Så vil jeg gerne have, at du nævner en spiller, ja, der fik minutter i EM-finalen. Okay. Så en spiller, der på en eller anden måde kom ind, fik et minut eller 2, eller 90, eller lidt mere end det, i EM-finalen England mod Spanien. Den står der allerede. 3, 2, 1, Menu. Lindermann. Midterforsvar. Ja. Det er trenden, bror. Jeg elsker midterforsvar. Det er sådan er det bare. Så der er ikke nogen, midter? Der er ikke nogen midter. Skal du redde æren? Nej, du har fået et point faktisk. Jeg har fået et, så den er ikke helt. Den er ikke helt. Og Gadananga, det er godt gæt. Ja. Okay, fint nok. Sygt, jeg får ham og ikke får nogen af de andre. Ja, det er meget sygt. Men i anledning af din flotte trøje i dag. Ja, jeg har en Leicester-trøje på det. Du har en Leicester-trøje på det. Den er faktisk meget fed. Ja. Det kan jeg godt lide. Den er, jeg har jo en tradition med at købe trøjer ude at rejse. Og den har jeg jo faktisk taget med i podcasten, for jeg har faktisk kun haft disse trøjer på. Nu er det anden gang, vi optager. Vi to har været sammen et par gange. Ja. Jeg har kun haft den slags trøjer på indtil videre. Så det har været lidt et tema. Den har jeg købt i Thailand. Hvorfor har jeg det? Det har du, fordi Leicesters ejer er thai. Lige præcis. Styr. I anledning af den trøje der, så vil jeg gerne have, at du nævner en spiller fra Leicester-sæsonen. Som er 15, 16, hvis jeg ikke tager helt fejl. Det er 15, 16, tror jeg. Og det er sæsonen. Ja. Der var nogle gode spillere. Rigtig gode spillere. Rigtig. Jeg har en, som jeg har lyst til at sige, men jeg er faktisk ikke helt sikker på, om han spillede der. Okay. Så derfor... øvrigt, inden så får du også lidt tænketid her nu. Ja. Har du set, hvad Danny Drinkwater laver nu? Nej. Han er håndværker. Nå, hvorfor det? Men det behøver han jo ikke være. Det ved jeg ikke, men der var en, der skrev til ham. You've hit rock bottom, mate. Og så smed han det op på sin egen Instagram-story og skrev, it's a choice. Ja. Han har valgt det. Ja, han er blevet en lad. Ja, hvorfor ikke? Rigtig lad. Ja, jeg kan vide, om han drikker Guinness imens og alt muligt. Det gør han 100%. Okay. Straight to the knob, man. Drink water. Nå, en spiller fra den sæson. Ja. Skal vi se, om jeg fanger det her. Ja. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. N'Golo Kanté. Riyad Mahrez. Ja, men der var de tre at vælge imellem, de top dogs. Og der er Mahrez, der er Kanté, der er Vardy. Ja, Schmeichel. Schmeichel var også i min overvejelser. Og det var faktisk Ayoze Perez, jeg overvejede at skrive. Som jo, tror jeg, kommer lidt efter. Det tror jeg faktisk også. Ja. Det gør han, fordi at på det tidspunkt, der har de kan du huske Uzoa? Ja. Kæmpe brød. Ja, Robert Huth. Ja, Robert Huth. Ham, hvis jeg ikke havde sagt en Kanté, så havde jeg nok sagt Robert Huth. Okay. Men
Men du fik mig på en af dem. På en af dem, ja. Så det er ikke helt sløjt. Nej, det er det måske lidt. Er lidt. Det kunne have været sløjere. Det kunne have været meget sløjere. Det kunne have været sløjere, men det er fint. Jeg fik dig på en næs. Du slipper for at give middag. Fedt. Fair nok. Sådan er det. Men det var, hvad vi havde for Catch Me If You Can. Det var det. Så tænker jeg, at vi skal videre til det, vi altid snakker om. Det vi altid snakker om. Godt. Og hvad snakker vi altid om? Vi snakker altid om en helvedes masse mærkelige ting. Okay. Og nogle gange så nu har vi godt nok kun filmet en episode, men jeg har nogle gange fået lidt øretæver for det, jeg snakker om. Ja. Nu skal jeg ikke gå for meget ind i, hvad jeg snakker om. Hvis man så sidste episode, så ved man, at jeg har sagt nogle lidt kontroversielle ting. Der var nogle kontroversielle ting, der blev sagt. Men den her er måske ikke så kontroversiel, som hvor jeg måske har været før. Okay. Men jeg vil gerne snakke lidt om det nye Champions League-format. Fordi at det nye Champions League-format, det har jo ændret sig fra det, vi kender. Det må man sige. Der er den klassiske, som vi altid har kendt, med 32 hold, inddelt i grupper af 4. Hvilket jeg jo synes er det perfekte format for Champions League. Det klassiske format. Jeg synes ikke, der er noget... Jeg synes ikke, der er noget bedre end Champions League. Og i øvrigt med Champions League, grund til at komme i tanke om det her, Champions League introsangen. Ja. Ved du, hvad det er? Altså, ved du, hvad de siger? Ja, så vidt som jeg ved, så siger de først The Champions, så siger de Der Meister, og så kommer det også på fransk og på spansk, som så betyder vinderne. Ja. Og det er så det hymnen. Hvorfor ved du det? Det er fordi, at jeg har jo sprogører lidt. Jeg kan godt lide sprog, ikke? Men kan du høre det? Kan du ud fra, hvad de siger, høre? Okay, det der, de siger et eller andet. Ja. Jeg har jo bare tænkt, det er et eller andet, der har lavet et beat eller et eller andet, og bare kørt det. The Champions. Yeah. The Champions. The Meister. Men den har jeg ikke kunne se. Den har jeg først kunne se, når jeg kunne læse det og vide, at det er det, de siger. Ja, okay. Det har jeg ikke vidst. Nej. Men det er en sidenote. Det er en sidenote, meget. Ja, det må man sige. Men elsker sangen. Det er en klassiker jo, ja. Gåsehud, fuldstændig. Også til memes. Ja, det er det. Men det nye format, det er jo således, at der kommer 4 nye hold i Champions League. Og det bliver en stor liga. Det gør det. Hvor at, du må ikke quote mig på det her, men jeg tror, de 8 første hold, de ryger direkte videre, og de fra 9. til 24. pladsen, de ryger så videre i noget kvalifikationsspil, et eller andet. Lige præcis. Ja. Det er jo meget anderledes for det klassiske, vi kender. Jeg vil egentlig gerne høre, hvad din holdning er til det. Jeg tror, at jeg har 2 perspektiver. Og hvis vi skal starte med det første perspektiv, det er det positive perspektiv. Okay. Det første perspektiv er, at vi 2 sidder i Danmark og optager en podcast. Aha. Og bag os, der hænger faktisk kun 2 danske fodboldklubber lige nu. Men bag os, der hænger der nogle danske fodboldklubber. Jeg tror, at det nye... Lad os lige lade være med at kalde det Champions League-format, og kalde det europæisk ligaspilsformat. Sandt. Det nye format, det gør jo, at vi for eksempel i Danmark har en meget større chance for at spille os i et europæisk ligaspil. Det gør udover også det, at vi har flere kampe, hvilket giver flere licenspenge, tv-rettigheder. Derudover giver det flere mere sådan revenue for fodboldklubberne, fordi du har solgt billetter. Og det synes jeg er utrolig positivt ved dansk fodbold. For jeg har længe haft et ønske om, og det er faktisk et ønske, som jeg ægte har, at jeg synes, at det vil være fedt, hvis man også så Brøndby og Midtjylland og Nordsjælland figurere lidt mere europæisk. Måske også AGF, altså nu tabte de så til mod nordjyllandsk Larne sidste gang de var i det europæiske kvalifikation, men det vil være rigtig fedt at få nogle flere danske hold med, og det tror jeg, at det nye format kommer til at muliggøre. Okay. Så det er jeg faktisk rigtig glad for. Okay. Og så er der det andet perspektiv. Fordi men nu fik jeg lige, der er et andet perspektiv. Ja. Jeg elsker Champions League. Og jeg er ligesom dig vokset op med Champions League. Man ser det med, du har sikkert set det med dine brødre. Jeg har set det. Ja, bror, det er rigtigt. Du har set det med din bror. Og jeg har så set det med min papfar eller andre. Og det der med, at det er kvalitetsbold hver gang. Det der med, at der er en dødsgruppe. Det der med, at det er også det der med, at det er samme format, og det er en klassiker, hvordan det fungerer. Det synes jeg er charmen ved Champions League, og det er jo lidt blevet taget væk nu. Så jeg tror, at jeg for det danske synspunkt synes, det er fantastisk. Fra Champions League og fra mit synspunkt på, hvordan jeg elsker at se fodbold tirsdag og onsdag, så synes jeg, det er lidt ærgerligt.
Okay. Det er jo, kan man sige, for to henholdsvis forskellige vinkler, så er det jo to gode bud. Fordi det er rigtigt. Det ene, hvis man tænker på revenue, og man tænker på alle de her ting, omsætning og penge og det økonomiske i det, så er det på den ene front meget godt for lille Danmark. Men på den anden side, jeg har en meget speciel kærlighed til Champions League. Noget du i øvrigt ikke vidste om mig, det er de første fodboldkampe, jeg nogensinde har været inde at se. Det var jo selvfølgelig, det var på AB Stadion, som ligger lige over for, hvor jeg bor. Ja. Men udover AB Stadion. Heller ikke så langt fra, hvor vi optager lige nu. Nej, faktisk ikke. Det er jo, AB er jo en lidt en sleeping giant. De har jo spillet Superliga i tidernes morgen. De har også vundet den, har de? Nej. Pas, det tror jeg ikke. Men jeg ved det ikke. Det kan godt være. Jeg tror ikke, de har. Abdul Sule spillede der i hvert fald. Ham kan jeg godt huske. Ham ser jeg stadig nogle gange. Ja. Men udover AB, den første kamp, jeg nogensinde har været inde og se på et stadion, det var FCK mod Juventus i Champions League. Det var min søster, der tog mig med ind og se den kamp. Okay. Den blev 0-0. Jeg ved ikke hvorfor, men hver gang jeg ender til en stor fodboldkamp, så bliver den 0-0. Men jeg var inde og se den kamp. Godt resultat for FC. Meget godt resultat for FC. Jeg kunne huske, det var første gang, jeg så en kampspil, og jeg kunne huske, det var noget helt andet. Der så jeg for eksempel Pogba. Jeg så ham i virkeligheden. Han spillede den kamp. Kæft, han var god. Men i forhold til formatet, der synes jeg, at, som jeg nævnte før, det er det perfekte format, Champions League. Jeg synes, det her som vi kender med grupper inddelt i 4, og at vinderne går videre, og nogle gange er der group of death, det bliver jo fjernet nu. Ja. Det gør det, og kan man sige, du kan jo være på 27. pladsen og stadig ende med at ryge videre et eller andet sted. Ja. Men der er også noget med det der med, at man bliver mere afhængig af andres resultater. Ja, lige præcis. Det er der, og det synes jeg er lidt ærgerligt. Fordi lige pludselig er det ikke kun 3 hold, du skal forholde dig til. Ja. Det er en hel liga, ja. du skal forholde dig til. Men det bliver business. Det gør det. Men nu der er også noget, der irriterer mig lidt ved det, fordi hvis man kigger lidt på hvordan du annoncerede, at vi har startet podcasten, så skrev du i din annoncering, at du skrev, at fodbold at det er noget, der kan samle mennesker. Men det føler jeg så småt, at man fjerner, hvis man begynder på det her. Fordi så fjerner man det, vi kender. Man fjerner charmen ved det. Man fjerner det, vi kender. Altså, når jeg sidder og snakker Champions League med min bror, eller har siddet og snakket Champions League med min bror, så sidder jeg og snakker om, bare så skal bruge 3 point for at ryge videre. Og det her. Nu skal vi sidde og snakke om, de her skal bruge 3 point, de skal kun score 3 mål i den her kamp, og de her skal tabe, for at vi har en chance for at gå. Det er jo noget bøvl. Det er noget bøvl. Det er noget kæmpe bøvl, og jeg synes, det fjerner charmen fra det. Jeg synes, vi skal, det klassiske, if it ain't broke, don't fix it. Ja, men er forandring... Jo. Men er forandring altid skidt? Altså, fordi jeg synes jo for eksempel, lad os forholde os lidt til noget lignende, der er sket. Det er ikke det helt det samme, men for eksempel i Danmark, da vi gik fra den klassiske ligamodel til den belgiske ligamodel, hvor man splitter op i 2, og man laver kvalifikationsspil og mesterskabsspil. Det synes jeg er en kæmpe forfriskning af den danske liga. Superligaen er blevet meget højere kvalitet efterfølgende. Kan det være, at vi sidder om næste Champions League-sæson og siger, okay? Altså ja, vi er jo ikke cyniske, så vi kan ikke rigtig sige, hvordan vi kommer til at have det. Men for at svare på de spørgsmål, nej, forandring er ikke altid skidt. Du kommer med et meget godt eksempel på Superligaen for eksempel. Men det er også vigtigt at vide, hvad man forandrer. Ja. Og det er meget vigtigt at vide, hvilken charme man fjerner for det, man forandrer. Man kan sige, med al respekt til dansk fodbold, Superligaen er jo blevet meget bedre de senere år. Meget. Det er den. Markant. Og det kan jo være en af grundene. Spørgsmålet er, hvor meget bedre kan Champions League blive? Det er jo allerede de bedste hold, der konkurrerer der. Og hvor meget godt kan det her gøre for Champions League? Der er ikke, jeg føler ikke, der er så meget plads, du kan ændre. Altså, du kan ikke rigtig fedt så meget godt ind. Jeg tror ikke, det kommer til at gøre Champions League semifinaler, Champions League finaler, Champions League. Dem, der ikke har en chance for at vinde Champions League, jeg tror ikke, det kommer til at gøre noget godt for det. Altså slutspillet i Champions League. Det kommer ikke til at bidrage særlig godt. Men det kommer til at gøre noget godt for de små hold. Og det er jo så det, hvem til gode ser man her. Og der mener jeg jo netop, og det er jo det tilbage til, hvad de synger i sangen. Det er mestrene, der skal til gode ses i Champions League. Ja. Det er lavet for kvalitetsfodbold. Champions League. Det er rigtigt. Men det bliver spændende at se, hvordan du udfolder sig. Men det er også et eller andet sted, ikke? Et eller andet sted, så synes jeg også, jeg føler siden der var covid-19, så føler jeg, at fodboldspillere, de er bare blevet bombarderet. Der er meget fodbold. Der er meget fodbold, der forholder sig til. Jamen, og det er jo kun mere. Jamen, det bliver kun mere. Og det er jo, jeg synes, det er absurd. Det bliver også spændende. Altså, nu har vi det der lille sådan, hvad skal man sige, Superliga-brillerne på lidt.
det bliver spændende at se med de smalle trupper, vi har i Danmark, om vi egentlig kan bære, altså et hold som FCK, som i forvejen, okay, lad mig hellere sige, et hold som Midtjylland, som i forvejen har svært ved både at spille en europæisk turnering og FCN, som har svært ved at spille europæiske turneringer og Superligaen. Hvordan kommer det til at have en effekt, at de så har 2 kampe eller 3 kampe mere? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Og det, ja, altså tager det kvalitet fra Superligaen egentlig? Ja, det gør det, men det er en tilvændingsproces. Der kommer mange ting lige pludselig. Ja, det er en tilvændingsproces, men så kan man så vende den om der og sige, måske løfter det også niveauet på sigt. Yeah. Som udgangspunkt, så ja, jeg vil sige, i starten så vil det nok fjerne niveauet lidt. Ja, det vil gøre niveauet lidt værre, men altså det bliver spændende at se, hvordan det udfolder sig. Og det kan også godt være, at det på nogle fronter, det bliver det jo. Der er jo ikke, jeg har meget svært ved at se, at det bliver skidt på alle fronter. Jeg tror også, det bliver godt på nogle fronter. Men jeg synes bare, det er et stort skridt at tage. Jeg synes, det fjerner meget charme for det klassiske, vi kender. Det bliver jo, nu kan jeg ikke sige til min søster mere, bare se Champions League. Så forstår du fodbold meget godt. Det kan jeg jo ikke mere, fordi du går hun ind og kigger nu, så er der 36 hold i en eller anden pulje. Så skal man lige pludselig til at forstå kompleksiteten om, hvad sker der med målscorer, hvad sker der med, det er jo også en ting, men det er bare en helt anden ting, når det er 3 andre hold. Det bliver spændende. Det bliver spændende med det nye Champions League. Det gør det virkelig. Europæiske format. Det er jo også Conference League, også Europa League. Ja, men det er rigtigt. Ja, men det du følger også med i resten af ligaerne. Det gør jeg lidt. Det gør jeg, og der er, du har ret, det er europæisk fodbold. Det er det. Det er bare, nu tænker jeg bare Champions League, fordi den video jeg så, det handler om Champions League, men det er jo rigtigt. Det handler også om Conference League og Europa League. Men det var mit bud på det vi skulle snakke om den her uge. Ja. Jeg har lidt forskellige ting. Okay. For det første, så har jeg en ting, jeg godt kunne tænke dig at høre om. Jeg kigger i går og ser, at Silkeborg spiller mod Molde. Ja. Og så kommer jeg til at tænke på, fordi der er sgu ikke rigtig nogen, jeg kender i verden, der ved mere om obskur fodbold end dig. Jeg ser ikke særlig meget norsk fodbold. Ja. Hvordan er den norske liga i forhold til den danske? Er din vurdering? Se, det er et komplekst spørgsmål. Ja. Fordi altså i øvrigt er det et meget, meget, meget bredt spørgsmål, du stiller. Det er et bredt spørgsmål. Men hvem, det kommer an på, hvad du kigger på. Okay, første spørgsmål. Yeah. Er du i chok over, at Molde vinder over Silkeborg? Overhovedet ikke. Okay. Overhovedet ikke. Motor. Det er jeg ikke. Men når du spørger mig, hvordan den er, når jeg skal vurdere noget i fodbold, så kigger jeg på toppen. Okay. Det gør jeg. Og toppen i norsk fodbold, det var Rosenborg før i tiden. Det er det så ikke mere. Nej, det er Molde, og det Bodø Glimt nu. Ja, Bodø. Og de 2 hold, dem synes jeg har et meget højt niveau. Og hvis man sammenligner det med Danmark, så har det, så tror jeg godt, måske ikke så meget, Molde vil jeg nok ikke sætte så meget på, men Bodø Glimt, dem tror jeg har en meget god chance for at kæmpe med i guld, hvis man satte dem til. Hvis man i Football Manager satte dem ind i den danske liga, i virkeligheden. Ja, hvis jeg var træner, så havde jeg vundet Superliga, men det er noget andet. Men ja, altså hvis man kigger på toppen, Bodø Glimt, så tror jeg, at de virkelig, altså så er de med i toppen af Danmark. Det er vildt nok at gå fra at vinde U15 ligaen til U17. Nej, vildt nok at gå fra at vinde U15 ligaen til Superligaen, ikke? Ved mig? Ja, har du ikke vundet U15 ligaen? Nej, U16 pokalen. Det var 16 pokalen. Det er jo ingenting. Nej, det er det ikke. De spiller jo. Laver podcast nu. Ja. Men jeg tror først på dit spørgsmål. Jeg tror toppen af norsk fodbold. Når jeg siger toppen, mener jeg Molde og Bodø Glimt. Jeg tror sagtens de kunne blande sig, hvis man sætter dem i toppen med Superligaen. Men til gengæld, hvis du kigger på bunden af den norske liga, så er det et sted mellem første og anden div. Okay, ja. Det er meget sløjt. Ja. KFUM, Oslo og sådan noget. Det er helt vildt. Ja, det ringer ikke engang klokke. Nej, men det er jo sådan noget. Jeg kan sige Stavanger, Tromsø. KFUM Oslo, de vandt faktisk mod Molde sidste uge. Okay, ja. Men så toppen, som jeg vurderer det på, det er ikke langt fra dansk fodbold, men som helhed, så dansk fodboldniveau. Okay. Det er det. Men det var bare lige, det var en tanke, jeg hurtigt fik. Nu har vi siddet her og leget lidt både træner og sportsdirektør, og det er jo det, man laver, når man laver en fodboldpodcast. Hvis jeg var hverken enten træner eller sportsdirektør, så havde jeg hentet German Anuka til en større adresse end Vejle i hvert fald. Jeg synes fandme, han er dygtig. Altså, for det første hans kropsbygning, hans styrke, hans afslutninger, altså, og så hans attitude, altså, jeg synes, han er dygtig, og jeg synes, han er for god til Vejle. Ja, det kan jeg godt føle dig i, men der er nogle spillere, føler jeg. Der er nogle spillere, som de har brug for at være i et miljø, hvor de er the main man.
Ja, okay. Det har de. Hvis man kigger på ham her, angriberen for Vejle, han minder mig rigtig meget om en spiller. Og jeg ved ikke, om du kan huske ham her spilleren, men der er en spiller fra Venezuela, der hedder Salomon Rondon. Jo. Du kan godt huske Rondon. Ja. Ved du, hvor han spiller nu? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Han har lige vundet den... Kina? Har han spillet i Kina? Ja, han har spillet i Kina. Han har spillet i Dalian Pro i Kina. Men det spiller han ikke mere. Han spiller i Pachuca i Mexico. Som lige har vundet Champions League derovre. Ja, okay. I Nord- og Mellemamerika. Okay. Er det. Men han spiller der. Der er han the main man. Ja. Der trives han. Okay. Det gjorde han ikke i West Brom. Nej, det gjorde han ikke i West Brom. Det gjorde han i Zenit, da han var the main man. Det gjorde han ikke i Rubin Kazan. Fed spiller i øvrigt. Rigtig fed spiller. Så kæmpe brød. Ja. Altså, ja. Han minder mig lidt om ham her, fordi det er nogle af de spillere, de skal ages lidt. Jeg kan godt se, hvad du mener. Og de skal være the main man for at kunne præstere. Men lad os, hvis vi nu lige får sjov, kunne man ikke se ham for eksempel være the main man i Molde? Altså, hvad, Unuha? Ja. Nej. Det er bare fordi, jeg synes simpelthen, altså, du kan godt være the main man et større sted end Vejle. Ja. Nørreskoven. Det kan du godt, men det er også vigtigt at kigge på, hvilken klub og hvordan de spiller. Molde er måske lidt svært. Jeg er mere tilbøjelig, nu ved jeg godt, det er sagt højt, jeg er mere tilbøjelig til at sige Bodø Glimt. Fordi hvis du ser, hvordan Molde spiller, de spiller 3-5-2, og de spiller, altså, det er pass the ball move. Ja, det er ikke ham. Det er ikke ham. Til gengæld. Han skal bede om kæresfodbold. Ja, det skal han. Bodø Glimt til gengæld. De havde en, der hedder Amal Pellegrino. Ja. Han var the main man. Pellegrino. Så ved jeg ikke, om man betaler. Amal Pellegrino. Han er nordmand. 34. Han spiller i San Jose Earthquakes. Okay. Han er lige rykket til MLS, men... Hvad er det med dig, MLS? Jeg ved det heller ikke. Det er Messi, der gør det, tror jeg. Ja, okay. Men han er the main man, og der kan du godt tillade at være the main man, fordi at der er nogle hold, de har så gode spillere på mange positioner, hvor at de har det fint med, at der er en, der er the main man. Der har vi sat sig. Ja. Det er en klub som Molde ikke. Molde, de har de lever ikke på individuelle kvaliteter. Men kunne han så ikke rykke til MLS? Sagt. Eller til Saudi? Nej, måske ikke til Saudi, men altså manden har jo spillet, men han har spillet på nogle sjove adresser, både spillet i Rusland og i Israel, ikke? Jo. Hvor ved du hvor i Israel? Nej, men han har spillet i Israel. Jeg kan ikke huske, om det er Maccabi Tel Aviv, eller hvad fanden de hedder. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Ja, men det... Han har spillet begge steder. Det har han, men... Israel, dem kan jeg ikke engang lide. Jeg kan ikke lide Israel, men... Det er en anden ting. Så bliver det politisk. Ja, men det skal vi ikke ud. Men det var jo også allerede lidt ude i ved at nævne de to lande, som obskure steder at spille, ikke? Jo. Ja. Men i hvert fald, han er ikke... Altså jo, han er for god til Vejle et eller andet sted, men jeg tror, man skal være picky med, hvor man vælger at sætte ham hen. Ja. Det skal man, fordi at han skal være the main man i et sted, hvor han kan få lov til. Det er sådan noget, jeg ikke får tænkt over. Jeg synes bare, han skal væk. Det forstår jeg også godt. Ja. Han er også en fed spiller. Han er en spiller, du synes er fed. Ja. Fedt haircut. Ja, lidt gang i den. Ja. Altså, det sparker den op i nettaget hver gang. Ikke? Altså, det er sådan en rigtig busy type. Men Vejle, lille by, der er ikke så meget forkert, du kan lave i Vejle. Og Nørreskoven, han hygger, han spiller med de der rumæner, og jeg ved ikke, hvad fanden de er i Vejle. Rumæner har jo ikke nogen, eller Vejle har jo ikke nogen danskere på holdet nærmest. Nej, det har de ikke. Det er jo bare, jeg ved ikke, hvad fanden det er. De har lidt en centerback. De har lidt. De har rigtig gode centerback. De har også en bak, tror jeg. Men i hvert fald, men jeg tror, Vejle er et meget godt sted for ham, og man skal være meget, altså man skal vælge meget, hvor han skulle være the main man, hvis det var. Men det er et godt bud, Nis. Ja. Det er det. Godt. Så skal vi videre til vores sidste segment. Ja. Talk your shit slash tillægstid. Hvis man har noget på hjertet, så der er noget, man føler, der skal ud. Vi skulle have sådan en udskiftningstavle til lige at vise. Ja, det har vi. Det kommer. Ja. Men vi skal kigge lidt på Talk Your Shit, og hvis vi lige laver en kort recap af sidste gang, så har jeg fået lidt øretæver for min udtalelse sidste gang. Du har været ude med riven. Ja, det har jeg. Og i øvrigt, altså det skal lige siges, jeg står 100% ved det. 120% ved det, fordi jeg er Barca-fan, jeg er ikke Messi-fan. Nej. Men jeg har fået, der har været lidt på begge sider af spektrummet. Der er nogen, der har sagt, de godt kan føle den, og så er der nogen, der har sagt, du er helt væk, hvad fanden er det, du snakker om? Men sådan er det. Jeg har også taget lidt beatings fra din side af, men altså det går nok. Men sådan er det er fint nok.
Sådan er det. Vi filmer sammen, vi må også tage beating. Ja, sådan er det. Så kommer der en holdning eller to, som... Men der er også... jeg elsker jo talk your shit. Fordi jeg føler selv... Og jeg gør det ikke engang med vilje. Men jeg føler, jeg har mange kontroversielle holdninger. Ja. Jeg ved ikke, om det er indstillet i mig, at jeg skal være på tværs med flertallet. Nej. Men så det er jeg bare flere gange. Ja, det er jo også okay. Og i dag, der har jeg i anledning af, at min elskede klub Barcelona... Sæsonen begynder snart. Ja. Så har jeg jo kigget lidt. Ja, ved du, hvornår? Jeg er næsten 100 på første spildag den 16. Godt. Ellers er det måske Premier League, det er det. Det er okay, men det er omkring, vi er i gang lige om lidt. Ja, 2 års tid. 2 års penge, så er vi klar. Så kan vi lige fokusere lidt på Superligaen. Ja, præcis. Det er også godt. Ja. Men der har den seneste tid England har været i EM-finalen, og hvis der er nogen, der kan finde ud af at snakke højt, så er det englænder. Ja, det... It's coming home, og it's this, og best league in the world. Og... Lige præcis, og det er faktisk sjovt, du nævner lige præcis det. Fordi det er den, der er min talk your shit. Okay. Jeg synes ikke, England er den bedste liga i verden. Du synes ikke Premier League? Nej, det gør jeg ikke. Men inden jeg fortæller dig, hvorfor, Nis, så vil jeg gerne lige høre dig. Når vi kigger på, hvad der er bedst i fodbold, hvad der er bedst og hvad der er værst, hvad kigger vi så på? Kigger vi på toppen af spektrummet, kigger vi på bunden af spektrummet, kigger vi i midten? Hvad kigger du på? Jamen altså... Nu har vi jo lige, og det er fuldstændig irrelevant for podcasten, men sidder og snakket om matematik B, og det at studere matematik, det er ligegyldigt. Men der lærte jeg jo noget. Medianen, der tager man ligesom toppen af bunden af midten, og så udregner man. Det er lige meget. Ja. Men jeg mener, at man vil godt kunne udregne, hvor god en liga er, ud for hvordan midten er. Og der ved jeg godt, hvem jeg synes, der er den bedste af de to. Okay. Hvis man derimod kigger på toppen, så synes jeg, at den spanske liga er den bedste i verden. Og det er meget simpelt, og folk kan komme med alle deres holdninger, som de vil. Ja. Men Real Madrids dominans, og for den sags skyld også Barcelonas dominans. Måske ikke lige nu, men ja. Nej, men generelt. Ja. I Champions League er fuldstændig vanvittigt. Ja. Og man må bare bukke sig i støvet og sige, okay, fint nok. Det kan godt være, at England har et højt niveau og et højt bundniveau. Og jeg vil klart hellere, og det ved jeg godt, det er måske ikke det samme for dig, jeg vil klart hellere se Bournemouth spille, end jeg vil se Mallorca spille, eller Malaga, eller hvad fanden der spiller. Men derfor synes jeg stadig, at toppen af La Liga er så vanvittigt dygtige i Champions League, at det må være den bedste liga i verden. Okay. Det er jeg glad for, du siger, fordi jeg mener jo også, at La Liga er den bedste i verden. Det var jeg ikke i tvivl om. Men jeg mener, at jeg mener, at de er den bedste liga i verden, og faktisk med meget lidt konkurrence. Jeg synes ikke, at det er så svær en samtale, som mange gør det til at være. Nej. Fordi, det er jo klart, jeg kigger jo på toppen, når jeg skal kigge på, hvad der er bedst. Jeg kigger ikke på bunden. Så hvis jeg kigger på bunden, så er det fordi, jeg skal vurdere, hvad der er dårligst. Ja, men alligevel, du vurderer en række. Du vurderer ikke top 3 i rækken. Du vurderer rækken. Og det er det, du kommer til mig og siger. Men jeg kan godt bare fortsætte. Jamen, du har ret. Det gør jeg. Men det er så en anden diskussion. Men hvis vi kigger på bunden, så synes jeg også, at der ligger bedre. Men det er en anden diskussion. Det synes jeg også. Men lad mig fortælle dig, hvorfor at jeg synes, jeg synes, at Liga er bedre. Hvis vi kigger på spillere, der er kommet fra La Liga til Premier League. Hvor mange er kommet, fra Premier League til La Liga. Ja. Hvor mange er kommet og brændt ligaen af? Fra Premier League til La Liga, hvor mange er kommet og brændt ligaen af? Jeg kan nævne Suarez. Ja, puha. Han kommer og brændt ligaen af. Puha. AC? Det er en anden måde. Han har ikke brændt nogen liga af. Nej, men han spiller fast, og han er ikke dårlig. Ja, men jeg snakker om, hvem der brænder ligaen. Okay, brænder ligaen af. Ja, det er der ikke mange af. Det er der ikke mange af. Men der er heller ikke mange transfers den vej, er det det? Jo, det er der. Okay. Fordi jeg kan nævne, der spiller på den anden vej rundt. Der er mange den anden vej rundt. Alexis Sanchez. Der er mange den anden vej rundt. Alexis Sanchez var en ganske almindelig bænkevarmer hos Guardiola. Han kom til Arsenal. Han var den bedste spiller i Premier League. Skal vi lige have en sjov en, der er gået fra Premier til La Liga og brændt ligaen af? Ja. Er den ikke ret åbenlys? Jo, Ronaldo. Ja, okay. Men der kan du se, det er den kaliber spiller, der skal til for at brænde ligaen af. Det er Suarez, argumentabelt en af de bedste nier nogensinde. Det er Ronaldo. Skal vi have den også? Men hvis vi så kigger på den anden måde. Hvor mange er kommet til Premier League, eller til La Liga fra Premier League, og fejlet? Mange. Hazard. Ja, Hazard var uden tvivl den bedste spiller i Premier League. Uden tvivl. Hvad lavede han i La Liga? Coutinho. Ja. Uden tvivl en af de bedste spillere i Premier League. Ja. Hvad lavede han i La Liga? Gareth Bale var god nok, men han var ikke Tottenham Bale, og det blev han aldrig.
Hvis du kigger, og grund til, at jeg tror, alt det her det ligger, ikke? Jeg tror også, det har noget at gøre med, hvis du kigger på for eksempel Premier League. I øvrigt et fun fact næste. Vidste du godt, at der aldrig er en engelsk fodboldtræner, der har vundet Premier League? Ja, fordi typisk vil folk jo sige, Sir Alex Ferguson. Ja, han er skotte. Han er skotte, han er ikke England. Nej, lige præcis. Men det er stadig lidt i samme boldgade. Den vil jeg godt kunne acceptere som et argument. Men hvorfor det? Fordi at det er samme fodboldopdragelse. Det er UK. Men så han har vundet den mange gange. Ja, det er rigtigt, det har han. Men hvis du kigger på, hvordan han vinder den, hvis du kigger på, hvordan engelsk hold og den engelske fodboldkultur, det er meget smash and grab. Fordi hvis du kigger på for eksempel Coutinho. Forklar lige, hvad du mener med smash and grab. Det jeg mener med smash and grab, det er, at det handler om at have power, det handler om at være hurtig, det handler om at være stærk. Ja. Det tekniske er fuldstændig ude at vinde. Ja. Hvis du kigger på Coutinho, jeg så en video af Coutinho forleden, hvor der var en combination af tunneller. Han lavede tunneller, uden han rørte bolden. Altså, ja, okay. Han lægger bolden stille, og så er der en, der løber over bolden, så laver han en tunnel. Ja. Og kan du huske Coutinhos mål i Liverpool? Ja. Alle sammen var det samme. Ja. Trækker ind, op imod venstre, op imod en højre bak, trækker ind, op i krogen. Hver gang. Det kunne han ikke i La Liga. Nej, det kunne han ikke. Fordi La Liga har et meget højere teknisk niveau end Premier League har. Hver gang du kommer over for en bakke i La Liga og prøver at lave men var der ikke også noget økonomisk og alt muligt med ham og pres og... Nej. Det gider du ikke? Det holder ikke. Okay, det gør det ikke. Du er fodboldspiller. Hvis du er god, så er du god. Prøv her. Du bliver ikke en dårlig fodboldspiller, fordi at der er betalt x antal kroner for dig. Og det kræver bare, at du virkelig har et højt niveau for at komme og slå igennem i La Liga for Premier League. Det gør det. Og det kræver det ikke omvendt. Det gør det ikke. Det kræver, at du har noget teknik. Og det kræver, at du har lidt flere. Ja. Fordi alle spillere, der har lidt flere og lidt teknik, Mahrez for eksempel, som du nævnte før, han kommer jo fra Le Havre, tror jeg, i franske anden division. Det gør han. Nu skal jeg ikke sige for meget, men mig og min bror, vi plejer at kalde ham hjørneflade, fordi han er så tynd. Kan du huske dengang han lige blev kommet til? Jamen kan du huske, det er heller fodboldspiller. Men kan du huske dengang han spillede i Leicester helt i starten? Ja. Hans bicep var på samme størrelse som hans lår. Ja. Men alligevel var han den bedste spiller i ligaen. Ja. Det kan du ikke tillade dig i La Liga for eksempel. Det sker ikke. Du bliver nødt til. Det er ikke fordi Jamal er bygget af granit. Nej, men Jamal har spillet en enkelt sæson. Lad os se om han bliver consistent. Mahrez var consistent i den bedste kant. Mange 100%. Mange år. Men det tekniske niveau er bare så højt i La Liga, og jeg tror at teknik det vinder over fysik hver dag. Det tror jeg, fordi. Men det kan vi jo konkludere. For hvem vandt finalen? Det gjorde Spanien. Godt. Det gjorde der. Og det spanske hold, der vinder Champions League, det spanske træner, der vinder Premier League og ligger og blander sig i toppen. Spansk fodbold og spansk fodboldkultur, det er bare stærkere end engelsk. Punktum. Du behøver ikke sige punktum. Punktum. Fair. Modtaget. Men det var mit talk shit i dag. Ja. Ja. Har du noget tillægstid til os? Det har jeg. Jeg har noget tillægstid til os. Jeg har taget en trøje med i dagens anledning. Jeg har David Huchelavas trøje med i dagens anledning. Er det så, man siger det? Ja. Huchelava. Ja. Stumt K, yes. Kun i går. Og den har jeg med, fordi han har simpelthen stoppet sin karriere. Og jeg synes simpelthen, at det er en af mine yndlingsspillere, og det er lidt sjovt, fordi han har ikke spillet der så længe, og han er ikke nogen FCK-legende på den måde, men for mig var han en spiller, som jeg rigtig, rigtig godt kunne lide, og jeg har en forkærlighed for midterforsvar, og jeg har især en forkærlighed for midterforsvar, der er no nonsense. Han er no nonsense. Ja, og det elsker jeg. Det forstår jeg godt. Så derfor har jeg taget den her trøje med, som jo ikke bare er en normal trøje. Nej, den er lidt beskidt, kan jeg sige. Den er lidt beskidt. Der er blevet skruet i den mod Brøndby. Ja. Det er hans eneste mål i Superligaen. Og jeg har faktisk overvejet lidt, om jeg skulle skrive til ham, om han vil have den tilbage. Men jeg er meget glad for den selv. Så det er god stil. Det har jeg jeg har overvejet det, men jeg har ikke gjort det. Du behøver ikke, det er tanken, der tæller. Ja. Men nej, det forstår jeg sgu godt, at du har taget med, Nis. Og jeg nævnte også lidt i sidste episode, men for mig, specielt i fodboldverdenen, et sidstehåndsindtryk er næsten vigtigere end et førstehåndsindtryk. Ja. Han leverer jo et rigtig, rigtig flot sidstehåndsindtryk. Det gør han. Og han siger jo også, han udtaler også, at nu er det tid til at komme på sektionen. Ja, det gør han. Så må ikke, at man kan støde ind på ham, hvis man tager ind og ser lidt fodbold. Det kan være. Det fede er også sådan en stor George der står og tudbrøler. Jeg synes, der er noget i det. Det er tydeligt at mærke, at han er blevet rørt af FCK, men han er også blevet rørt af dansk fodbold, og han kan godt lide at være i København, og der er nogle ting i det, og det er utrolig ærgerligt, at sådan en menneske skal afslutte sin karriere. Ja, det forstår jeg godt. Og jeg kan også huske, da FCK købte ham, der sagde han også, at
Han sagde, at grund til, at han valgte FCK, han kunne jo have valgt meget større adresser i udlandet. Helt sikkert, jo. Men han sagde jo også, at grund til, at han valgte FCK, det er fordi, de har jagtet ham i så lang tid. Ja. Så jeg tror også, han har en helt speciel kærlighed til FCK. Ja, han har været på scoutingbrættet i lang tid. Det var de også ude at sige meget tidligt. Ja. Og det var netop også hans lange pasninger. Der var nogle ting, de havde kigget efter i en midterforsvar, som han kunne levere. Det er fedt, det er det. Det er en god gestusnes. Ja. Det er det. Skal vi gøre det samme, som han har gjort? Hvad skal vi? Slutte det. Ja, det skal vi. Det skal vi lige om lidt. Okay. Fordi vi skal lige have 30 sekunder. Okay. Fordi at jeg tror, at vi kan løfte sløret for noget lidt. Okay, hvad skal vi løfte sløret for? Vi skal løfte sløret for, at vi potentielt, måske, uden at sige for meget, måske får en gæst ind. Ja, der har været snak. Der har været et par forskellige gæster op at vinde, faktisk. Det har der, men der man kan sige, Fabrizio Romano, han vil måske sige, he's leading the race. Okay. Og der er måske en, som er lidt foran de andre. Du vil ikke nævne navne. Jeg nævner ikke nogen navne, men jeg kan prøve at give dig nogle hints, og give folk nogle hints, fordi at vi har jo min yndlingskategori af spillere. Den er jeg scroller på min Instagram eller TikTok, og jeg ser de der spillere, hvor der står Streets will never forget. Okay. Så plejer der som regel at komme en Ben Arfa. Ja, Ben Tarabt. Der plejer at komme en Tarabt. Ja. Der plejer at komme en Papi Cissé op. Der plejer at komme en Demba Bær. Ja, det gør Johan Kabay. Micho. Ja, Micho. Lige præcis. Den her type spiller. Ja. Men har du sådan en med til os? Måske. Okay. Jeg vil sige, at vi har vores egen lille pulje af Streets will never forget spillere i Danmark. Ja. Og jeg vil sige, at ham er spilleren, som potentielt snart vi kan skrive under på en transfer med. Det er en spiller, som jeg tror har fået mange unge, der måske ligner mig selv, der har sort hår og sort skæg til at se noget Superliga. Okay. Jeg kan i hvert fald sige, at han var en af dem, der fik mig til at starte med at se Superligaen. Okay. Og et lille hint. Jeg så en video. Jeg tror, du har hentet. Men en lille ting, der måske kan få jer til at gætte, hvad det er. Jeg så en video forleden, hvor han spillede en kvalifikationskamp. Han gav en mand en tunnel bagfra. Der har jeg aldrig nogensinde set før. Det er første gang, jeg nogensinde har set det. Men han gav en mand en tunnel bagfra. Og jeg tror aldrig nogensinde, at gaden glemmer ham. Nå. Det kan godt være, at vi får lidt selskab af ham til en anden gang. Okay. Men nu synes jeg, vi skal gøre, hvad Kucharava gjorde. Lad os gøre det. Så skal vi slutte den af. Tak for i dag. Tak for det.